Hej og velkommen til den her video. I dag der er vi ude og lave gymnastikopvisninger, og vi har lige lavet nummer 2. Så nu skal vi hjem til Østbjerg og lave nummer 3. Og det der sker lige nu, det er, at vi venter på, at vi kan køre. Og ja, nu har jeg lidt tæt os. Find jeres pladser. Kim, med på vores blog. På jeres blog? Blog. YouTuber, ja. Jeres YouTuber-blog og det hele. Sig hej. Hej. Det er ham, der bestemmer. Under Jens. Videologbog. Nå, vi opdaterer senere. Det, der sker lige nu, det er, at vi kører igennem en rundkørsel. Og i anden afkørsel, der skal vi køre til Østbjerg, og der skal vi lave en opvisning. Hvem har noget liggende ved Karoline nede på gulvet, kan jeg se? Det var mig. Det er ikke min. Det er ikke min. Hvis er det så, det bliver. Jeg vil sige, som altid er det jo en fornøjelse at køre med jer. Tak, Åse. Så søde og rare altid. Kan vi lave et hjerte til hende? Et hjerte til Åse. Så kan den jeg også sige, nu var vi lige inde og lure på jer hernede i Middelfart. Uden at genere dem sidste år, for de gjorde det ikke rigtig godt, men de gjorde det altså bare noget bedre. Nå, hvor er du sød! De er rigtig gode venner. Ja. Jeg er lidt kærester. Kærester? Det er vi i hvert fald ikke. Hvad siger du til det, Andreas? Det er okay. Så er det fint, Malfa. Det her er min kæreste. Nu er vi landet. Så vi mangler bare på, at vi skal vente på, at vi skal varme op. Sådan. Vi glæder os til at opvise sidste gang i dag. Au. Det er nu på tjen. Hej, jeg vil også være med. Har du ikke en 7, mand? Ja, vi er lige kommet hjem fra det der gymnastik, og så skal vi til at spise, og vi skal have tacos. Og det er Emma Ved. Vil du ikke give mig en shout-out? Hallo! Hej, jeg hedder Signe, og vi skal til at have tacos. Smager det godt? Ja. Smager det meget. Smager det godt, Emma? Oslos. Kom, den smager. Frida. Kom, den smager. Vi skal gå i gang med vores første 3 opvisninger lige om lidt. Så ja. Følg med. Følg Så er vi lige kommet til BGI. Vi kan se her med baggrunden. Vi skal lige vente i busserne til, at vi kan komme ind. Men så skal vi bare ind og varme op, og så skal vi lave opvisning. Hej alle sammen. Hvad
akavet, hvis der kommer nogen nu. Ja. Vi er færdige med opvisning, så nu skal vi videre. Nu skal vi have bagbadet heroppe. Jeg ved, du kan lide. Vi får hjem fra en sidste opvisning. Ja. Og nu har vi kun en tilbage, det er i fruen. Horsens. Ja, det er dig. Alle de er rigtig trætte, der er mange, der sover. Gå ned og shoppe den bil, altså tænk det er første. Er det første på lang tid? Nej, det er første vers.